Omkring cellen findes receptorerne. De modtager signaler fra kroppen og sender dem videre ind i cellen. Lundbeck Fund Fellow David Glorium har opdaget receptorer på cellerne, hvor signalstoffet i øjeblikket er ukendt. Jeg går på skærjagt i det menneskelige genom for at finde molekyler, der vil kunne hægte sig på disse forældreløse receptorer. Og muligvis vil denne skærjagt kunne lede til, at vi finder et helt nyt signalsystem i den menneskelige fysiologi. Det vigtigste redskab i skattejagten er computeren. I moderne medicinsk videnskab er det almindeligt at screene tusindvis af forskellige stoffer. Og måske vil man efter flere års søgen finde lige præcis det stof, som er brugbart til kliniske tests. Men David Glorium bruger avanceret bioinformatik for hurtigt at kunne teste virtuelt på computeren. Jeg bruger computeren til at forske i den menneskelige fysiologi. En del af mit arbejde går ud på at designe et prøvebibliotek i molekyler. Når signalstoffene er blevet identificeret, vil det kunne bruges til at finde funktionen i de forældreløse receptorer. David Glorium stræber efter at udvikle en metode til at stoppe receptorernes evne til at signalere ind i cellen. Det kan medvirke til at udvikle medicin, som er mere målrettet og uden bivirkninger. Måske åbner disse forældreløse receptorer op for en helt ny verden af målproteiner til design af lægemidler.